Taylors Team Tips: Genvej til kort. For eksempel på en salgsfaktura. På en salgsfaktura, når du går ind på en vare, så behøver du ikke klikke dig ind og trykke vis detaljer for at komme ind på varekortet. Du kan nøjes med at trykke Ctrl-Alt, pil ned, og så kommer du direkte ind på varekortet. Dette gælder for alle felter, som der har et kort med informationer liggende bagved. For eksempel heroppe på debitorkortet. Også hvis vi viser det nu på en finansklade i stedet for. Vi går ind på standardkladen, og så kan jeg se på kontonummeret, så trykker jeg Ctrl-Alt pil ned, og så går vi direkte ind på finanskortkortet. Dette gælder for eksempel også valutakortet. Har du brug for hjælp, kan du kontakte os på 69 17 11 77.